Tada! Hvordan var det at stå deroppe blandt de sidste to? Det var... Jamen, jeg var bare glad og taknemmelig, og glad for at stå der sammen med Simone-brødrene og med Simon selvfølgelig. Jeg holder så meget af dem, det var super dejligt at kunne dele det moment med dem. Ja, og hvad skal der så ske nu i øvrigt? Jamen, nu skal vi feste, skal, som det allerførste, fest. Nemlig. Og så skal jeg hjem og sove lidt. Og hvor er I hjemme henne i dag? Det er jo, altså, lige nu der er det i Randers, men så i morgen er det til Haderslev, og lige slappe lidt af. Så hvor længe siden det er, du har været i Haderslev siden sidst? Faktisk sidste weekend, altså jeg har været hjemme ved næsten hver weekend. Ja. Okay. Og dagligdagen, hvornår starter den for dig, den almindelige dagligdag? Det tror jeg, den gør på tirsdag. Ja, nu skal jeg tilbage på arbejde. Er det så slut med at være stjerne, eller hvad? Ja, det ved jeg ikke. Jo, der er på skolen, er jo bare mig. Men ja, vi skal lige se, hvad der ligger i fremtiden. Det vil meget være. Ja. Men jeg går ud fra, at du godt tænker dig musikalt. Jo, jeg kan i hvert fald have rigtig godt tænkt mig at dykke ned i musikken på den ene eller anden måde. Og det, den vej skal jeg lige finde. Sammen med Universal og med Simon og med dem, der nu vil hjælpe mig.